Jeg har læst Flaskepost for P. Det er en bog skrevet af Jussi Adler Olsen i 2009, og det er tredje bind i serien Afdeling Q. Det er en politikrimi, og den følger ligesom en forbryderisk forbryder og en heltemodig antihelt. Og det vil jeg komme ind på senere. I kort resumé af bogen, der er det sker det, at en flaskepost lander på Karl Mørks skrivebord, som han har fået sendt fra Skotland, fordi de har fundet den op i deres farvand. De fandt så ud af deroppe, at den er skrevet på dansk, og derfor har de sendt den til Danmark. Det her flaskepost har et brev i sig, hvor der er et råb om hjælp. Det er meget svært at se, hvad der står, fordi at det her brev er meget fortæret for mange år. Det har ligget nede i vandet. Og i bogen så står der, men hvem var så denne P? Fordi at i afsenderen finder de ud af, at det starter med P, men de kan ikke ligesom resten af navnet med. Og selvfølgelig, de tænker, okay, flaskepost, det er en drengestreg, men der står hjælp på det, så de tager det altså seriøst her. Og det viser sig for, at det var en god idé, de gjorde det, fordi at det er en dreng i 1996, der har sendt det her flaskepost ud i vandet, fordi han er blevet kidnappet sammen med sin bror. Og det er en mand, som kalder sig selv Chaplin og alle mulige andre navne, som kidnapper de her to drenge, fordi at de er medlem af en religiøs familie, en religiøs sekt, som han tænker, at han vil gerne gøre dem ondt. Og jeg vil komme ind på senere, hvorfor det er, han vil det. Det, der så sker, er, at kidnappingen går som planlagt, fordi at der er børnenes mor og nogen, der hjælper hende. De vælger så at gå efter manden, i stedet for at gøre, som han siger, og give ham penge. De vil gerne være sikre på, at de får begge deres børn i live, så de vil tage sagen i egen hånd. Det vil så sige, at politiet også kommer på sporet af ham, fordi at der ligesom sker nogle forskellige ting, der gør, at politiet kommer tættere på at ligesom opklare det her. I slutningen, der finder de både huset, og de finder Samuel og Magdalene, som er de to børn, der er blevet kidnappet. Og så er det så, at i slutningen er det storebroren Samuel, der ender med at slå morderen ihjel. Så vil jeg komme lidt ind på de to vigtigste personer i krimien, som er Karl Mørk og Chaplin. Karl Mørk er kriminalkommissæren, og ligesom ham, der er opklaren. Han er god til sit job, men han er ikke på den måde. Han har ikke været anerkendt af sine chefer, fordi han er blevet rykket ned i den her afdeling Q. Han har oplevet trauma, som har gjort, at han bliver meget vred, og han finder livet meget uretfærdigt også, fordi at hans to partnere kom slemt til skade, og det gjorde han ikke selv. Hans ene partner blev skudt, og den anden er lam fra halsen og ned. Og det har så gjort, at han har en kæmpe vrede omkring det, og han går også til psykolog og sådan noget med det, fordi at, altså ikke fordi han helt vildt gerne selv vil, men fordi at hende, der er psykologen, hende er han lidt interesseret i. Han er en enspænder, og han er enlig, fordi han er blevet, hans kone har forladt ham for en anden, men han er ikke ensom som sådan, fordi at i den her bog, der bor Hardy, hans gode ven, der er lam for kroppen og ned. Han bor hjemme hos ham, og det gør hans ekskones søn også, og så en tredje person, der har lejet et værelse ind. Så han er ikke ensom, men han har et slags behov egentlig for at være enspænder, også fordi han har så mange tanker i sit hoved, så han kan hurtigt blive vred og sådan noget. Men så er der så hans partner Assad, som er rigtig god indflydelse på ham, fordi Assad får ham ligesom til at virke mere menneskelig. Assad er sådan, prøver at få ham ned på jorden og gøre lidt grin med ham, og bare sådan, altså på en sjov måde, hvor det hele bliver lidt mere sådan normalt, kan man sige, at Karl Mørk han virker mere menneskelig, selvom han egentlig faktisk er en meget sådan lidt en skrap mand, og han er sådan lidt sur over mange mennesker, og sådan, han siger også på et tidspunkt, sådan, tror han, at jeg er dement eller hvad, og sådan, altså hvor han sådan siger det, fordi han er sådan meget ekstrem. Så er der Chaplin, som er morderen. Han er en pæn og maskulin mand, og han er meget sådan,
han virker ikke som en, når man ser ham, tænker han ikke, han er klam. Det er i hvert fald ikke sådan, han er beskrevet. Han går under mange aliaser, fordi at han ligesom ikke skal opdages, og han har virkelig mange navne, som så viser sig, for han har fra hans bowlinghold og sådan noget. Han er meget mærkelig, men det er han blevet på grund af hans barndom. Det er i hvert fald min analysering af ham, kan man sige. Han er selv opvokset i et meget religiøst hjem, hvor de har tilhørt en sekt. Noget lignende Jehovas vidner, jeg kan ikke lige huske, hvilken en det var. Men faren, han har været meget ond mod ham. Han har sådan slået, og han har også slået hans mor og hans søster, og det har ikke været et særligt trygt hjem. Og han siger også i sine erindringer, når faren trak døren i til kontoret, blev der ro i sindet. Altså når faren han ikke er til stede, så kan de ligesom slappe af, når faren ikke er i gang med at slå moren eller søsteren eller ham selv. I slutningen, allersidste sætning, der siger han, hvad jeg hedder. Så smilede han og sagde sine sidste ord, jeg hedder Chaplin. Altså han er lidt det her barn. Han kaldte sig selv Chaplin, dengang han var lille, fordi at han synes Chaplin var skide sjov, og han måtte egentlig faktisk ikke synes det var sjovt, for det var lidt djævelskab, sådan noget der underholdning og alt sådan noget. Men det har han altid sådan elsket, og han har set sig selv som Chaplin. Og det er også det, han slutter af med. Det viser sig ret tydeligt, at han er meget et barn indeni, og han faktisk har mistet lidt sin barndom på grund af sin far, og derfor, det er også derfor, han hævner sig, kan man sige. Han hævner sig på sekten, og også selvom det er nogle velfungerende, det mener han ikke, de er. Han vil gerne ligesom vise, at Gud er ikke alle vegne, og der kan godt ske dårlige ting for dig, selvom du tror på Gud. Så han vil ligesom sådan ødelægge deres forhold til Gud, de familier, han rammer. Den her bog, den foregår i sådan et meget hverdagsagtigt miljø. Altså, det virker slet ikke. Der er ikke noget fantasy eller noget som helst. Det er meget hverdagslignende og meget sådan samtidigt, som når jeg læser den nu for eksempel. Bogen er inddelt i sådan nogle afsnit, hvor at der er forskellige synsvinkler. Så er der fra Carl Mørck, men så er der også fra morderen. Og i slutningen får man også nogle synsvinkler fra de kidnappede børns mor. Og også en kvinde, der hjælper hende, en der hedder Isabel, som også har et forhold til morderen, uden hun vidste, at han var morder. Og man får også en synsvinkel faktisk fra morderens kone, eller han har nemlig gjort hende ondt, kan man sige. Han er meget sådan besidderisk over for hende, og så vælger hun så at gå fra hende, og han fanger hende, og alt sådan noget meget dramatisk. Men man får ligesom synsvinklen fra alle nærmest, og det er meget sjovt, og meget også sådan, man hænger meget fast ved den, fordi sådan, man tænker, mens man læser om Carl Mørck, hey, hvad sker der egentlig med Chaplin nu, og sådan, og så omvendt, ikke? Og man får det sådan, det er meget spændende, når man vil læse videre, og det er, selvom det er den her tredje persons fortæller, så er det meget, at man føler, altså fordi man får alle tanker beskrevet, så man er samtidig meget inde i det. I den her bog er der nogle konflikter. Jeg vil starte med en indre konflikt, som jeg mener er den vigtigste for hele sådan forståelsen af bogen. Der er både den indre konflikt hos Carl, men den er så selvfølgelig også igennem alle de andre bøger i afdeling Q, hvor han ligesom kæmper med det her, at han er blevet forladt, selvom han selvfølgelig han er glad for, at han er sluppet af med hende, men det der med ikke at få kærlighed på den måde mere, det er han ikke så god til, kan man sige. Men så er der også hans konflikt i forhold til den vrede, han har, og om den uretfærdighed, der er fundet sted dengang med hans venner, partnere. Så er der så selvfølgelig den indre konflikt hos morderen, som ligesom er den, der næsten, altså, det er den, der gør, at man forstår, hvorfor han gør, som han gør. Og det er fordi, han har oplevet alle de her traumer, som små er blevet slået, og er blevet, altså, og alt det har han jo skylden på religionen, eller på den sekt, de tilhørte, fordi at hvis det ikke havde været for den, så havde hans forældre ikke gjort, som de gjorde, og så var han ikke blevet, som han er blevet. Så er der så den ydre konflikt, som er hele forbrydelsen i sig selv, kan man sige. Altså det med, at der er sket en forbrydelse, og det er jo en konflikt, som skal løses, og det bliver den gjort ved, at man fanger morderen, kan man sige, og det gør man så også i slutningen, så alt er godt igen. Så er der ligesom, der er et samfundsproblem, som er den her samfundskonflikt, som der også bliver snakket meget om i selve bogen, det der med, at der kan være en, altså det der med at behandle børn på den måde, de bliver gjort, og det der med, at der er en masse sekter, som ligesom lever uden for samfundets normer, men lever ind efter
deres skudsregler, og det har jo ligesom ført til nogle lovovertrædelser, kan man sige, og det er så også selvfølgelig også en konflikt. Så er der det, at en krimi normalt har den diversive funktion og den formative funktioner. Det kan jeg så også skrive under på, at denne her krimi har. Den er både underholdende og æstetisk, fordi at den er sjov, ja, men den er også mega spændende, når man læser den. Jeg synes, jeg læste 300 sider på 2 dage, fordi jeg var virkelig sådan slugt af den, og den er virkelig spændende, fordi den ligesom slutter hver kapitel med et eller andet, hvor man tænker, nu skal jeg læse videre. Men den er også sjov på grund af det forhold, der er mellem Azat og Carl Mørck. Og det er også vigtigt for den, at den er det, fordi at ellers kan det godt blive lidt tør læsning, fordi når der er det her forhold, og de sådan lidt er efter hinanden, og efterhånden, så er det jo ikke kun Azat, der efter Carl og gør grin med ham, men også Carl, der gør grin med Azat, på en kærlig måde selvfølgelig. Så har den også en formativ funktion, fordi den er horisontudvidende, og den er ændrende for ens verdensbillede, eller for ens samfundsbillede. Selvfølgelig har man mange tænker sådan nogle religiøse sekter, at det er sådan lidt mærkeligt, men det her, det viser bare, at der er noget helt galt. Selvfølgelig er det her bare en historie, men det der med, at der er, hvordan en barndom også kan ændre en person så meget, som den har gjort. Jeg kan lidt perspektivere til krimiens historie. Den første, mest klassiske med Sherlock Holmes, hvor det ligesom er ham her, den geniale, og så hans partner, der gør ham lidt mere nede på jorden. Og det samme er der så i Flaskepost for P. Så en hårdkogte, det er det der med, at det sker midt i begivenheder, der er sådan action, og det der sker så. Og det kan man også sige, der er ikke Flaskepost for P. Og det, som man så vil sige, Flaskepost for P det er den nordiske krimi, hvor det går meget sådan op i det der med realismen omkring det hele. Altså, at det ikke bare er noget totalt sindssygt, der bliver gjort, men at det er noget, der faktisk godt kan finde sted. Og så også det med, at man ikke kun får forbrydelsen at vide, men der også er sådan det intime liv, både hos efterforskeren, opklaren, og så også hos morderen, som gør den mere sådan, ja, realistisk, ikke? Og så kan man ligesom perspektivere til nogle tekster, vi læser, som er for eksempel Moren i Rue Morgue, hvor at det så er en abe, der har gjort det. Det er det jo så ikke i Flaskepost for P, men det er altså en umenneskeliggjort forbryder. Han er, jeg ved ikke, om man kan sige, at han er umenneskelig, ham morderen, men det er han på en måde, siden at han gør noget så dyrisk som at slå nogen ihjel og ikke føle empati over for det. Men det har jo selvfølgelig sket på grund af hans barndom, men han er stadig, altså det han gør er umenneskeligt, og især det, at han ikke føler noget, altså nogen empati for det. Så er den grinende strisser, som også er sådan en nordisk krimi, som er det der med et hverdagsliv, og der er nogle problemer i et samfund og sådan noget, og det med, at vi nu læser vi ikke så meget af den, men man fik en god idé om, at det var sådan, det virkede meget afslappende, eller altså det virkede ikke som om, der var alt muligt fnis. Det var bare noget hverdagsagtigt, og noget med, at samfundet var lidt korrupt på nogle punkter. Så er der Dan Turèlls Mord på Malta og Mord i mørket, som jeg synes minder rigtig, rigtig meget om Flaskepost for P faktisk. Især det med Carl Mørck, for den samme opklarer i Mord på Malta og Mord i mørket. Han er også en meget sådan ensom person på en måde. Han er meget enspænder, og han drikker lidt for meget i Dan Turèlls, og han drikker også lidt i afdelingen Q, men det bliver så bedre i Flaskepost for P, som det for eksempel var i Kvinden i buret. Og så er der kærlighed.com, som også har sådan en forholdsvis ny krimi, der også er skrevet på en lidt anderledes måde, men man kan stadig godt drage paralleller fra den til Flaskepost for P, fordi at der er det der med de forskellige synsvinkler, og at det gør en historie mega spændende, at man ligesom får fra begge sider, fordi det gør, at den person, der for eksempel har begået mord, alligevel, altså man får en forståelse for dem, man får en slags sympati for dem. Og det er altså en god måde at skrive krimier på, i hvert fald hvis jeg skal læse krimien. Ja, og det var det.